Mit navn er Simon, jeg er 19 år gammel, og jeg er det, man kalder genderfluid. Genderfluid, det er, når man ikke ser sig selv som 100% kvinde eller 100% mand, men man er sådan lidt midt imellem de traditionelle køn. Min barndom herhjemme har været meget tryg og har været meget plads til at kunne være anderledes. Jeg fik både lov til at lege med dukker og Barbie osv. Men i folkeskolen og sådan, også lidt i gymnasiet, der har det været lidt tit været sådan noget drengene mod pigerne og drengene og pigerne, og så har jeg altid været en del af pigegruppen. Og så er det sådan, at skulle blive påpeget, at det var pigerne og Simon, hvor at på det her tidspunkt, der så jeg det som en fejl, at jeg ikke ligesom bare kunne være sammen med drengene. Og når det sådan skal blive påpeget, at det ligesom er forkert eller anderledes, at jeg er sammen med pigerne, vil jeg sige, og Simon, så var det bare, at det gjorde det endnu sværere for mig at finde mod til det her senere led. Mod til at springe ud og til at udforske de her feminine sider, det er kommet ved baby steps og ved, at jeg hele tiden har overskrevet en lille grænse, og så jeg sprunget ud til en veninde, og så en anden veninde, og så blev så flere mennesker. Og ligesom sådan læbestift på, sådan mascara på, hele tiden. Så det hele makeup, du har lagt, men bare lidt ad gangen, og så ender du med at komme i en ny comfort zone til, du føler dig bedre tilpas i. Det vigtigste at fortælle om genderfluid, det er, at det handler om en følelse indeni af, at du gerne vil være kvinde den ene dag og mand den anden dag. Men din personlighed er den samme. Du er den samme person, du bare dit udtryk er forskelligt den ene dag og den anden dag. Og det er ikke noget, der er sådan der hele tiden, du gerne vil være kvinde. Det er noget, der sådan der er forskelligt. I hvert fald fra mit udkommet, så er det fra den ene dag til den anden. At udforske den her side af mig selv har haft betydning af, at jeg har fået mere, at jeg er blevet gladere. Som har gjort, at jeg er blevet mere selvsikker og mere selvtillid, og som har gjort, at man bliver lidt mere ud at kigge på køn som en identitet, så skal man også kigge på det som en biologisk ting, fordi der er jo kun biologiske forskel på mænd og kvinder identitetsmæssigt, der er der ingen mennesker, der er ens. Før jeg sprang ud, der levede jeg i frygt for at springe ud. Fordi jeg troede, at jeg følte, jeg var forkert, og jeg havde ikke accepteret det, jeg nu er før. Så det vil sige, at jeg var bange for, at andre folk ville acceptere det, men det hele foregik meget inde i mit hoved. Fordi jeg ligesom havde ligesom lavet en manuskript for, hvordan det ville foregå, men det var bare overhovedet ikke sådan, det kom til at ske. Det var en meget positiv forandring frem for en negativ forandring, som jeg troede, det ville blive. Det man skal huske på, når man ligesom skal springe ud, eller når man går for normen, det er, at Rom blev ikke bygget på en dag. Man skal gøre det baby steps, og så kommer du til at være, på et tidspunkt kommer du til at være et sted, du altid gerne vil være, eller har, vil være. Og der er mange, der kalder mig modig, og bruger ordet modig om mig, hvor det er sådan lidt, det er lidt synd, at det skal være modigt at bare være sig selv, fordi det eneste er, at jeg bare er mig selv. Og det burde ikke kræve mod.